Det er dejligt. Jeg har bedst udsigt herfra. Og patter. JJ, hendes bryster, de er kraftedeme større end mit hoved, bare det er en bryst. De er ekstremt store, de kasser der. Babes bryster, de sidder altså også bare godt. Men det er ikke selv konebryster, har jeg fundet ud af. Men hold kæft, hun har god brætter. Vi skal køre i byen i en limousine. Den får max gas i byen. Vi har altid givet gas, men i aften der er det en speciel dag. Og vi skal fejre X helt vildt meget. Au! Kan du lige give mig en blowjob derinde? Så kan jeg kvisse på dig bagefter. Hvis hun er en lækker pige, store bryster, fast baller, så har hun en ekstremt dejlig fisse. Hun har så flot fisse, det skider jeg på. Den er så flot, prøv at se. Den er pumpet op. Hun bruger sådan en pumpe, det er pumpet den op. Der er nogle piger, der fisse er så klamme, de er bare sådan nogle flade noget. Så han siger alt det her shit til baby, jeg har lært at lugte ud, altså jeg er ligeglad. Vi er begge to liderlige. Det er bare for sådan en venskabelig knald. Jeg kan godt se, at X bliver irriteret på mig. Han burde jo vide bedre, at jeg er hans ven, og det er bare for sjov det hele. Er du våd? Nej. Bare lidt. Der er ingen følelser i det. Det er jo bare knald. Det bliver for creepy. Jeg sad bare og spiste og slappede af. Jeg vil helst ind og ligge og lige trække vejret lidt. Kan du ikke se det? Sådan en venskabelig knald, ikke også? Det er jo ikke skadet. Han er sådan lidt jaloux, for jeg har jo følelse for babe. Men altså, det må han om. Det er der skal flækkes. Jeg flækker ikke så. Nu er det 5 på tid, du bliver flækket, i stedet for at du går rundt der og danser, sådan noget, ikke hvad? Du bliver flækket, så du går flere uger. Hvis jeg fik chance for at knalde vel, hvor fanden, selvfølgelig vil jeg knæppe hende. Jeg vil flække hende fuldstændig. Nå, så giv sgu da en håndtrol. En håndtryk? Det er ikke en håndtrol, det var. Nå, hvad er det der? Du skal rykke den op på mig. Hvad er håndtryk? Håndtrol! Du skal rykke den op på mig. Skal jeg få den op på dig? Du skal rykke den af på mig. Velit, han sidder og sover i stolen inde i stuen. De sidder bare og tager lidt pis på Velit, men han sover. Den laver I. Velit, han er sgu en køn mand med mascara. Det er helt sikkert. Jeg ligger og græder. Det er pisse sjovt. Og Velit, han er simpelthen alt for træt til, at han gider at gøre noget ved det. Han sidder bare og kigger på og åbner lige øjnene en gang imellem. Jeg er så fucking træt. Velit, min ven, gå i seng. Det der, det er stand-up.